Dansk velfærd i fremtiden. Inden for de senere år er staten blevet udsat for nogle udfordringer. En af disse kaldes forventningsklemmen. Det er blevet meget almindeligt i det danske samfund at bruge vores store stat som en slags sovepude. Man kan få offentlig hjælp og økonomisk støtte i de fleste situationer. Det er derfor nemt at lægge ansvaret fra sig og over på staten. Man regner altså bare med, at staten griber ind lige så snart man mangler penge eller lignende. Der bliver skabt et stort pres på staten med de mange omkostninger, der kommer, selvom de fleste egentlig kunne have været undgået, hvis borgerne havde været mere fremadsynet og selv taget ansvar for situationerne. En anden udfordring kaldes omkostningsklemmen. Det koster enormt meget at holde en stat som vores kørende. Borgerne bruger og har svært ved at se, at det egentlig koster en masse penge at benytte statens mange ydelser. Det er bare ikke helt så vigtigt, når det ikke er penge ud af egen lomme. Men der er simpelthen ikke råd til at beholde en stat som den vi har i dag. Der må skæres, og borgerne må få øjnene op for, at det ikke bare er gratis at benytte de sociale ydelser. En tredje klemme, der udfordrer velfærdsstaten, er popularitetsklemmen. Den danske stat er meget populær, da den leverer service og økonomisk støtte til alle i samfundet, der har brug for det. Det er blevet så omfattende, at det er svært at finansiere. Men det er svært for politikerne at ændre og skære ned på ydelserne. Lige meget hvor der bliver taget fra, vil det gå ud over nogen, og man vil miste de vælgere, der bliver ramt af nedskæringerne. Og et andet parti vil højst sandsynligt blive valgt. Der er jo kamp om stemmerne, og ingen vil skære negativt ud. Derfor er det nærved umuligt at lave drastiske ændringer. På det sidste er forventningsklemmen dog blevet en mindre byrde, da man kan se, at der både er blevet skåret ned i efterlønsordningerne, pensionen og SU'en, og senest i midlerne til uddannelsesområderne. Folketinget har reddet sig løs og gør, hvad der er nødvendigt for at kunne finansiere vores dyrevelfærd. Vi har lavet en undersøgelse med udgangspunkt i nedenstående 2 artikler af, hvilke fordele og ulemper, der kan være forbundet med at indføre mere brugerbetaling, udlicitering og privatisering med henblik på at de offentlige udgifter. Først brugerbetaling. Ved at indføre brugerbetaling ved en del af de sociale ydelser vil borgerne få øjnene op for, at det ikke bare er en offentlig gavebod, samtidig med, at en lille del af omkostningerne vil blive dækket af forbrugeren selv. Det er derfor også dem, der bruger det mest, der vil blive tildelt den største finansielle byrde. Men der er mange negative virkninger af brugerbetaling. Ikke alene vil der være en del i samfundet, der ikke vil have råd til de offentlige goder, og må lade være med at gå til lægen, hvis de har det skidt, eller undlade at låne en bog på biblioteket. Men det vil skabe en større ulighed, en kløft imellem rig og fattig, der vokser så større. For de fattigste vil ikke have råd til at finde ud af, om de egentlig fejler noget, og vil have svært ved at tilegne sig viden uden bøgerne fra biblioteket. Den sociale mobilitet i Danmark vil blive hæmmet, og der vil måske ikke længere være plads til at bevæge sig op gennem de sociale klasser. Nu udlicitering. Ved at udlicitere opgaverne vil staten kunne spare penge på ydelser, da den billigste udbyder vil påtage sig opgaven. Der er dog ikke meget sikkerhed ved at udlicitere. Hvis noget går galt, går det ud over rigtig mange. Både forbrugerne, de ansatte og staten, der økonomisk vil skulle rette op på situationen. Når der skal udliciteres en opgave, er der mange forskellige firmaer, der byder på opgaven, og den, der kan tilbyde den laveste pris, får tildelt opgaven. Firmaerne ved dog ikke, hvad de andre byder, og må derfor skrive en ekstra lav pris for at sikre sig opgaven. Prisen kan komme så langt ned, at det slet ikke er muligt at udføre et tilfredsstillende stykke arbejde, og der er derfor risiko for, at firmaerne vil gå konkurs, hvilket kan skabe en stor utryghed for forbrugerne. Privatisering. Privatisering af de offentlige ydelser vil kunne øge serviceniveauet og produktiviteten i samfundet. Der vil blive skabt konkurrence mellem de forskellige firmaer, og de vil konkurrere hinanden op på det bedst mulige serviceniveau. Der vil blive skabt en drivkraft. Konkurrencen vil gøre ydelserne billigere og mere effektive, da alle firmaerne vil skulle kæmpe om at få kunderne. Det vil skabe bedre service, da forbrugerne vil søge andet sted, hvis de ikke er tilfredse med behandlingen. Det kan man ikke på samme måde inden for det offentlige. Det er dog vigtigt, at der ikke bliver skabt et monopol på et produkt. For at privatiseringen skal fungere, er det nødt til at være konkurrence. Ellers vil udbyderen højst sandsynligt udnytte monopolet og hverken sænke priserne eller øge serviceniveauet. Hvis et offentligt monopol erstattes af et privat monopol, er der ingen sikkerhed for, at forbrugerne får lavere priser eller bedre ydelser.
Diskussion om, hvorvidt øget brugerbetaling, udlicitering og privatisering vil betyde, at den danske velfærdsmodel i fremtiden vil komme til at minde mere om den residuale eller den selektive velfærdsmodel. Hvis brugerbetaling, udlicitering og privatisering i Danmark øges, vil vores velfærdsmodel ikke længere bygge på den universelle, da den kæmper for ligheden i samfundet. Velfærdsmodellen vil i stedet komme til at ligne den residuale velfærdsmodel. Det er den liberale tankegang, den residuale model bygger på, hvor man tror på, at mennesket er stærkt og hver af sin egen lykkes smed. Dermed skal staten selvfølgelig også være lige. Hvis f.eks. brugerbetalingen øges og det offentlige virksomheder bliver privatiseret, vil staten blive mindre, og individet vil i højere grad være overladt til sig selv. Omfordelingen vil gå fra at være horisontal, hvor vores skattesystem er progressivt, da indbyggerne med høj indkomst betaler mere i skat, til vertikal, da vi selv skal betale for hospital og lægebesøg og altså tage vare på os selv. Og som vi nævnte tidligere, vil det blive svært for den laveste del af samfundet at kunne betale for f.eks. lægebesøg. Dermed vil der blive skabt et stort skel mellem rig og fattig. Velfærdsstaten vil også kunne ligne den selektive model, da man i den selektive tror på, at der findes nogle naturlige relationer i samfundet, og man har et vist ansvar over for sig selv og sine medmennesker. Hjælp til de fattige eller andet henvises til familie eller organisationer. Rollerne i samfundet bevares ved, at man får mere pension, hvis man har en højere uddannelse. Det vil altså blive svært at bryde den sociale arv, hvilket ellers er en af de ting, som hele det danske samfund i dag bygger på. Denne tankegang er konservativ. Vurdering af, om øget brugerbetaling vil betyde noget for den sociale mobilitet i Danmark, hvis man eksempelvis afskaffede SU på de videregående uddannelser, med udgangspunkt i nedenstående artikel. Kritikken i denne artikel bliver lagt på, at vi i Danmark er blandt de dårligste til at bryde den sociale arv i uddannelse. Dog begrunder en specialkonsulenten Tue Winther, at grunden til, at Danmark ligger så lavt på ranglisterne, er fordi, at vi i forvejen har et højt uddannelsesniveau sammenlignet med andre lande. Det, der styrker den sociale mobilitet i Danmark, er et uddannelsessystem, der er gratis, både folkeskole, ungdomsuddannelser og videregående uddannelser. Og gennem lønordninger er det danske uddannelsessystem langt mere åbent for personer, der kommer fra en ikke-økonomisk privilegeret baggrund. Derudover sikrer SU-systemet, at alle unge studerende har et forsørgelsesgrundlag under deres studier. Dette betyder, at de studerende kan studere på fuld tid, uden rent faktisk at have et job ved siden af. Desuden er der rigtig mange studiepladser i de danske universiteter, og sidst men ikke mindst er det danske uddannelsessystem i topklasse, når det gælder om at få de studerende til at færdiggøre uddannelsen. Hvis man for eksempel afskaffer SU'en i Danmark, vil det have store konsekvenser for den sociale mobilitet. SU'en sikrer studerende med ellers økonomisk lav baggrundsindtægt, at de kan tage en uddannelse og på den måde bryde ud af den sociale arv. Hvis der ikke længere er lige uddannelsesmuligheder, vil man altså i langt højere grad blive fastlåst i sin sociale placering. Diskussion ud fra henholdsvis et liberalistisk, socialistisk og et konservativt synspunkt om øget ulighed i samfundet er et problem eller ej. Konservatisme. Ulighed mener konservative ligesom liberalister er en naturlig del af samfundet. Fordi mennesket bliver set som ufornuftige, er der nødt til at være nogen, der træder i karakter og leder de andre individer. Derfor vil nogle mennesker få mere magt end andre. Som konservativ er man tilhænger af autoriteter. De konservative lægger stor vægt på det nationale og ønsker at bevare den danske kultur. Mennesket er som sagt svagt og skal indordne sig under autoriteten. Det kan både være staten, familieoverhovedet, lærer eller andet. Man skal altså kende og acceptere sin plads i samfundets hierarki. Konservative mener, at ulighed i samfundet ikke er et problem, eftersom at folk er født med en bestemt plads i samfundet, og denne plads skal der ikke ændres på. Som liberalist mener man, at mennesket er stærkt, og at ethvert menneske er frit og har ansvar for at klare sig selv. Man har som menneske nogle grundlæggende rettigheder som ejendomsret og retten til sit eget liv. Liberalister går ind for en lille offentlig sektor og fri konkurrence, som bygger på udbud og efterspørgsel. Derudover skal staten blande sig så lidt som muligt i det enkelte menneskes, specielt økonomisk. De mener, at ulighed er en naturlig ting i samfundet, og at folk selv har ansvar for at kæmpe sig op i det sociale hierarki. Uligheden i samfundet giver motivation til at arbejde på en anden måde, siger de. Især for dem, der tjener mest, og dem, der skaber nye virksomheder. Som socialist er det største nøgleord lighed. Lighed mellem mennesker. Alle skal have de samme muligheder og omstændigheder.
Man er ikke selv skyld i den situation, man er i, for man er blot et produkt af det miljø, man er vokset op i. Derfor skal der være samme vilkår for alle. Så vidt muligt skal alle have det samme. Derfor skal den offentlige sektor være så stor som muligt, så der kan omfordeles, således at der bliver den største lighed. Det gør, at der bliver mindre forskel på sociale grupper i samfundet. Det skaber et større fællesskab og en bedre forståelse af hinanden. Man skal have samme ret til sundhedssystem og uddannelse, ellers bliver der skabt et kæmpe skel mellem de sociale klasser, og det vil ikke kunne udbedres. Lighed øger muligheden for mobilitet mellem de sociale klasser, mønsterbrydning og brydning af den sociale arv. Alle skal have samme muligheder for at få et godt arbejde. Ellers skal samfundet ikke fungere optimalt. Det er også blevet bevist, at man lever længere, når der er lighed i samfundet.